alle sammen, og glædelig 1. december. I dag, så vil jeg simpelthen bare vise jer sådan, I kan se min, I kan se min pakkalender hænger der. Den vil jeg så vise jer her, og så skal det lige sige, at min far har fødselsdag i dag. Yay, tillykke far. Ja, og jeg har faktisk ret travlt. Hvad skal jeg sige? I dag, så vil jeg simpelthen også vise jer, hvad der er i min kasse herinde, hvor jeg har min læbepomade ting. Men der vil jeg kun vise jer min læbepomade, fordi jeg har travlt, som sagt. Så ja, lad os bare gå i gang. Jeg starter simpelthen bare fra det første. Og i dag, der fik jeg et kalenderlys. Og det er rigtig fint. Jeg har desværre det nedenunder, jeg gør, fordi vi skal nok lave juledekorationer snart. Så. Og så går den bare op til den 24. Så I kan se, der har også nogle Snickers og sådan lidt slikkepinde og sådan noget, jeg får. Og så går det op her. Der er lige en lampe, som at I nok kan se. Og jeg glæder mig rigtig meget til at se, hvad jeg får. Og i morgen så får jeg denne her pakke. Og den er sådan lidt... Jeg kan sådan trykke den ind. Og jeg glæder mig rigtig meget til at se det. Men ja, som sagt kommer jeg til at være der hver dag, sådan jeg lige viser jer og siger, hvad jeg har fået. Så lad os bare gå i gang med at vise, hvad jeg har i min kasse af læbepomade. Den første ting, det er denne her. Jeg skal lige sætte frem den her gule Eos. Og jeg vil gøre det lidt hurtigt med de her Eos, fordi at jeg har sådan okay mange af dem. Så ja, den er rigtig god. Og de ligger lige hernede i kassen, fordi ellers så vil der nok lige ske et eller andet. Så har jeg denne her, og det er den med mint. Ja, det er det. Og den der gule var med lemon. Ja, det tror jeg. Og den her, den er sådan... jeg prøver lige duft. Den er sådan lidt granatæbleagtig. Ej. Det er sådan lidt, den er lidt svær at forklare. Og den næste er den her blåbær Eos, som der er rigtig god. Og den næste, det er... Eller den der blåbær, sådan, jeg bliver lidt træt af den nogle gange. Og så det den her, det er passionsfrugt. Og nu kommer min farmor fra før, måske mig. Og den er rigtig god. Den fik jeg sidste år til juleaften, men den holder stadig så godt. Den her, det er æble, det er det er nok min yndlings. Så frisk og... Ej, pinligt. Kan jeg ikke skrue låget på? Og jeg vil lige finde de to sidste, det er dem her. Det er den med lemon igen, den behøver jeg ikke se igen. Og så er det den her jordbær, der er lige nissefod for. Og den er rigtig god. Og det er lidt mørkt, ikke? Fordi at... Ja, og jeg glæder mig til at se julekalender. Den næste, det er denne her Lypsyl læbepomade. Den er rigtig god, sådan neutral. God i det. Ja, så den er rigtig god. Og jeg har lige været hjemme med en veninde. Min veninde Alma, hun er rigtig, rigtig sød. Ja, det skal jeg ikke lige sidde og tale. Og så har jeg de her to Avene, hvad? Ja, jeg ved det ikke. De dufter mega godt. Seriøst. I love this really much. Okay, Augusta, du er en gang til. Ja, jeg ved godt, det er lidt irriterende, at jeg hele tiden rejser mig, men jeg har ikke lige fået forberedt mig helt på det her. Fordi at jeg har, som sagt, så har jeg været hjemme med en veninde, og denne her dag har bare gået lidt hurtigt, og ja, der faldt en lille nissemor, var. Ja, jeg har faktisk... Hvor er det sidste? Der. De næste, det er de her 5 Baba Lips. Jeg vil lige sige, hvad det er. Denne her, det er Cherry Me. Og denne her, det er Pink Punch, kan jeg snart ud. Og denne her, det er... Er det ikke Intense Car? Ja, jeg kan virkelig ikke finde ud af at udtale. Og jeg har prøvet at lave nogle videoer, hvor jeg har sagt det til jer. Sådan nogle andre videoer, men dem kunne jeg ikke lige få ind i gør. Denne her, det er Peach Kiss. Ja,
Ja, jeg duftede lige til den. Den er også ret god, og denne her, det er et eller andet hydrate. Jeg ved det, jeg kan ikke helt finde ud af at udtale det. Ja. Og det var sådan set alt. Jeg har sådan lidt små ting og sådan... Jo, jeg har faktisk en ting, jeg gerne vil vise jer. Og det er denne her. Det er ikke sådan, hvis man kan stikke en hel læbe på mig. Det er sådan en her. Den er fra Elf. Elf yourself. Ej, den er fra Elf. I kan nok ikke lige se det, fordi det er sådan mega dårlig lys. Og den er mega god. Og det er sådan en pensel, hvor at når man så får sådan noget flydende på, så smører den sådan ud. Ja. Så tager du bare... og hvis du mangler noget læb på mig, så tager du og gør sådan der. Ja. Jeg ved godt, jeg er meget god til det her. Ej, så får du sådan noget læb på mig. Og den skinner sådan... jeg ved ikke lige, om I kan se det. Og det er sådan læb på mad. Det lugter ikke så lidt godt, men... Ja. Det var sådan set alt for denne her kalender. Det blev en meget kort video. Men som sagt bare glædelig 1. december. Og kan I have det godt indtil nu. Og i morgen der var en til video. Så hej hej!